og lægge blodet ned. Må den stoppe i morgen, eller bliver den ved? Hvor må den virus komme fra? Er den skabt af en mand? Må den stammer fra det, som de spiser i det land? Lagrimosa. Måske er klokken slået, så vejen bliver lang. Temperaturen stiger stødt, blomster visner i takt. Dyr som vandrer bort, ja vi ligger som lagt. Det er endnu et pressemøde her i Statsministeriet. Det jeg vil sige i aften, det kommer til at få store konsekvenser for alle danskere. Der vil komme med svære situationer nu for rigtig mange borgere, og der bliver brug for, at vi hjælper hinanden. Bare på, at alt igen under fred.